sommeren. Hvad gør vi så? Vi tager det bare til the next level! Wow! Double free, double G. Hell yeah, bitch! Oh shit. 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 Det er fordi, du begyndte at Wow. Du kan godt danse. De kigger stadig på jer. De kigger stadig på jer. Vi spørger lige nogle fremme, om de vil være vores kameramænd til en musikvideo, vi gerne vil lave til skolen. De er. Det er dem derovre, jeg ved ikke, om I kan se dem, men De går bag lige der. Men nu pauser jeg lige kameraet, så man kan så vi kan hen og spørge dem. De trykker start her. Den er i gang med at filme nu. Så, og så har du fundet musik. Ja, jeg har fundet. Kan du sætte musikken i gang så? Altså, jeg skal... lyset? Er det ikke? Ja, måske skulle vi stå den anden retning. Ja. Du siger, at jeg skal kun trykke på den der knap, ikke? Jamen, den er i gang, så du behøver ikke trykke alligevel. Okay. Så I skal bare sætte dernede. Jeg sætter bare musik. Okay. Okay, Nej, måske skal han have musik. Okay. Okay. Skal vi gå i gang nu? Ja. Jump, move it all around. Tap, tap, down. Stamp on the ground. Jump, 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 move it all around. Jumping all around. Jumping all around. Drop the beat. Sådan der. Sådan, tak for det. Mange tusind tak. Jeg vil lige prøve at se, om det er godt nok. Tak for det. Ja, så tak.